En forbandet flamme. Indianeren her i en version, hvor alt ynk er borte, her i en version som hund. Indianeren, den måske mest fuldendte skabning, jorden har set. Med øjne som falke, fødder som hjorte, styrke som en bjørn, udholdenhed som mennesket. Altid ligeværdigt, helligt, sten, græsser, dansen, jagten, jagtbyttet, fjenden og den slange. Onkel med tyk og grøde stemme. Vi tilhører en lille gruppe af idioter, som tror på det immaterielle. Gigantiske bygningsværker, hvor alt kun det nøgne skelet står tilbage. Stål og beton, skrald, alt uforgængeligt og uden liv. Uden det stof i sig, som skaber liv. En død krop, masse krop, masse død. Vandet står og smulper som en farvelig suppe af alger om foden. Alt skyer solen, alt skyer nætternes isnende blæst, for intet liv er, og intet liv skabes af intet liv. Skræmmet plastiksække, bulede blikdåser, spande uden hank, dukkelige ramler mod en forhindring, hænger og flagrer i en mastekonstruktion, kommer fri og kastes videre, fejrer mod det endeløst tomme. Ildens svingede hjul har forladt sin stedvise tilsynekomst på himmelvælvet. Ilden er slukket. Disse tider, hvor intet mere er i vente, disse tider, hvor alt allerede er fuldbyrdet. Den yderste dag, hvor spektaklet hører op, og lattermaskinerne står og giver sig i en sidste krampetrækning. Landskabet nøgent, uden træer, græs, blomster. Landskabet endeløst slippe til at vinde vejr af blæsten, nattens isnende kulde. Middagssol hedder et landskab, forladt af drømme, mennesker opgivet af drømme. Tørre ben, benrader, kranieskaller, lårknogler uden marv, uden mindste antydning af kød, muskeltilhæftning, muskelsitren, raslende tørre. Der er kun denne kalkskøre hvidhed tilbage, kun de blå skygger. Kæbestykker, vingede stumper, rygsøjlen fra en hest. For hvad er selve illusionen om liv, kraft, bevægelse, selve illusionen om tidspunktet for udånding, krampe, lidelse, dødskamp, blod cirkulerende, pumpende fra hjertemusklen, choktilstanden, det kolde skud af adrenalin, der flugten som mulighed allerede er forpasset, sejlende, slå mod jorden, et øjebliks glimt af erindring, et glimt af flokken, de dansende og ungheste. Tinderne slid, tårnede krætskrog, græs bortvisnet, det nøgne buskads grinvækst uden et blad. Dyr vagterne på stien under den stejle bjergside. Valget mellem at blive, søge med det vigende vand i flodsænkningen dybere ind i dalen eller forlade de levendes land og søge bort gennem passet. Det er et spørgsmål, hvor længe efter dødens indtræden livet fortsætter. Det er et spørgsmål, hvor langt ind i virkeligheden drømmene når. Nederdel, snæver og slisset og langt til lige under knæene. Hun går gennem stuen, stiller fra på sofabordet, sætter sig. Dette tusmørke valg, hvor knæet blottes skinneben læ. Dette tusmørke valg i beskæringen af billedet. Hun vipper skoen af, den venstre, så den højre, lægger benen over kors, nipper til sit glas, begreb sanselighed. Genren er ikke ukendt, systemet beror på fejltagelser og misforståelse. Tag føregreb på sand og falsk og forvise dem et vist sted hen tilbage af tumulten. At indfange alle ting til alle tider samtidig i et hallucineret øjeblik. Alle disse spildte, nulette år. Du skulle have kendt mig, hvad jeg havde af udholdenhed. Spidse knæ, fremstående skuldre, slottet,
12 grader nordlig, 55 grader vestlig. Natten kold og blæsende, som indgang til det 21. århundrede.